Jeg skal præsentere koefficienterne A, B, C og D i andengradspronomen. Vi starter med at skrive forskriften op som f af x, altså for et andet pronomen, f af x minus ax i anden plus bx plus c. Så kan vi sige, at A, koefficienten A, den afgør så, om parabolen skal vende op eller ned. Koefficienten B, det er så tangentens hældning til parablen i punkt 0,6. Og C, den afgør så, hvorvidt parablen skærer i, altså den afgør, hvor parablen skærer i y-aksen. Og så har vi så også D, som diskriminanten. Og diskriminanten finder man ved at sige, D er lige ud b i anden minus 4 ac, og D afgør så, hvorvidt parablen skærer med x-aksen 2 gange, hvis den så er positiv. Hvis D er lige med 0, så skærer den med x-aksen 1 gang, og hvis den er under 0, så skærer den sådan bare flyvende, så skærer den slet ikke med x-aksen. Vi vil lave et eksempel på parabelens koefficienters foretegn. En parabels koefficienters foretegn. Vi starter med at skrive vi kommer et andengradspolynom op. Det var f af x minus ax i anden plus bx plus c. Vi tegner en graf, hvor vi indtegner vores parabel i. Og kendetegnet for en parabel, det er så, at på toppunktet af, der er så symmetrisk. Og for den her parabel, der vil vi så afgøre koefficienterne. Og vi kan se, at da parabelens grene vender opad, så er A større end 0. Der tangenten til punkt 0,c er faldende. Så er B mindre end 0. Og da parabelen skærer i C, og der man så kan se, at det er under 0, så er C mindre end 0. Og da parabelen har 2 skæringer med x-aksen, og så lige siges, at når parabelen skærer i C på y-aksen, så er den altså mindre end 0. Det er kun på y-aksen, det gælder C. Parabelen har altså 2 skæringer med x-aksen. Det vil altså sige, at parabelens del er over 0. Vi vil gerne bevise toppunktsformlen, og toppunktsformlen lyder sådan: minus b over 2a, minus d over 4a. Og toppunktsformlen, det er toppunktet for en parabel, hvor parabelens forskrift det er f af x er lig ax i anden minus og plus bx plus c, hvor a ikke må være lig 0. Da ellers vil parablen være helt lige. Vi har vores parabel, og vi ved, at vores parabel er symmetrisk her omkring vores toppunkt, og det her punkt, det kalder vi så x og t. Vi ved, at c, det er skæring i y-aksen, så det her punkt her, det kalder vi c. Og det her punkt, vi har her, det kalder vi så 2x og t, da vi ved, at vores toppunkt er parablen er symmetrisk omkring toppunktet. Vi ved så, at f af 0 er lig c, og x-koordinatet for toppunktet x og t, det finder vi så ved at løse ligningen. F af x er lig c. I det den her ligning må have løsningerne x er lig 0 og 2x og t er lig x. På grund af symmetrien omkring toppunktet, så kan ligningen skrives som ax i anden plus bx plus c er lig c. Vi kan så trække c fra på begge sider, og får så, at ax i anden plus bx er lig 0. Og så ved at sætte x ud for parentesen, det kan man nemlig nu, så får vi så, at x er lig, x parentes ax plus b er lig 0. Nu kan vi så bruge 0-reglen. Ved at bruge 0-reglen kan vi nu se, at enten må x være lig 0, eller også må ax plus b være lig 0.
Og ved at isolere x i ligningen ax plus b er lig 0, så finder vi derfor, at x er lig minus b over a. Med den her værdi her, den må så være lig 2xt på grund af symmetrien, og det vil så sige, at 2xt er lig minus b over a. Og det er så lig med, at x af t er lig minus b over 2a. Og det stemmer så også overens med toppunktsformlen for x-koordinatet, som lyder på minus b over 2a. Nu skal vi så finde y-koordinatet til toppunktet, og det kalder vi så y af t. Og for at gøre det, så indsætter vi x og t i vores regneforskrift f, og det kommer til at se sådan her ud. F, parentes, f og xt er lig a, parentes, minus b over 2a i anden, plus b, parentes, minus b over 2a, plus c. Og det er så lig med a, b i anden over 4a i anden, minus b i anden over 2a plus c. Og det er så lig med b i anden over 4a i anden, minus b i anden over 2a plus c. Og vi kan nu sørge for, at alle ledene i ligningen får samme nævner, nemlig 4a. Det kommer til at se sådan her ud, at y og t er lig b i anden over 4a minus 2b i anden over 4a og plus 4ac over 4a. Ved at lægge bryggerne sammen, så får vi, at y og t er lig b i anden minus 2b i anden plus 4ac over 4a. Det er så lig med minus b i anden plus 4ac over 4a. Og det er så lig med minus d over 4a, da det her det er diskriminantformlen. Og det stemmer overens med vores ligning, vi startede ud med til at starte med. Jeg viser et eksempel på, hvordan vi bruger toppunktsformlen i en vilkårlig andengradspolynom. Og vi starter med at skrive andengradspolynomet op, og det lyder f af x er lig med 2x i anden minus 8x plus 6. Og toppunktsformlen den lyder minus b over parentes minus over 2a semikolon minus d over 4a. Vi har allerede fået givet a, b og b, så vi skal så finde diskriminanten. Og det gør vi så bare ved at indsætte værdierne i diskriminantformen, som lyder d minus b i anden minus 4ac. Og ja, så indsætter vi bare værdierne, så det bliver d er lig med minus 8 i anden minus 4 gange 2 gange 6. Det bliver så minus 8 i anden. Minus 8 i anden, det bliver så til 64 minus 4 gange 2, det giver 8. 8 gange med 6, det giver 48. Minus 48. Så siger vi så 64 minus 48, så d det er altså lig med 16.